Jeg har været mega spændt på det her. Det er jo kun tredje gang, jeg holder sådan et webinar her, og det er en kæmpe fornøjelse hver gang, fordi man lærer noget nyt hver gang. Sidste gang, der sad jeg sådan og tænkte, jeg vide, om der kommer nogen, som har en eller anden ting, som de gerne vil vide, og nu er Sanne på vej. Og Uffe, fedt mand, de kommer ind her nu. Det jeg var ved at sige var, at, og der er Julie. Hej Uffe og Julie. Nå, det jeg vil sige var, sidst der var jeg sådan lidt, jeg ved, om der er nogen, der har noget, som de gerne vil vide, noget jeg ikke kommer ind på. Så jeg er sådan lidt, okay, hvis der kommer spørgsmål eller et eller andet, så har jeg lavet en Q&A den her gang. Bare lige fordi, altså, det kan være, at jeg snakker om noget, som er mega interessant, men det kan også være, at der sidder nogen, som tænker, det gad jeg faktisk også godt at vide noget om. Så det er jo altid spændende at se, hvor mange der dukker op sådan en aften her. Vi har været, hvad er vi, en 22 stykker tilmeldt. Så lad os se, hvad der sker her. Jeg tror, det bliver, vi er sådan en lille smule godt. Der er en Camilla på vejen. Sande, hvis du kan høre mig, så må du også gerne lige sige hej i chatten. Hej Camilla. Vi går i gang lige om få minutter. Vi skal lige lade det sidste komme på. Der er jo altid nogle rockstjerner, der kommer i sidste øjeblik, og så er der nogen, som kommer lige efter dem. Så nu ser jeg lige, hvad der sker her. Dum, dum, dum. Hvor sidder I hen i landet? Jeg er sådan helt nysgerrig, hvor I kommer fra. Prøv lige at skrive det i chatten. Tak, Sanne. Fornøjelse at have dig med her. Sanne. Hvorfor bliver man kaldt dig Sanne? Du hedder Sanne. Stevns. Det ved jeg ikke engang, hvor er hende i landet. Hvor ligger det henne? Er det noget i... Hvor er det henne? Det er næsten helt pinligt, det her. Det er Vestjylland. Høng i Vestjylland også. Spændende. Syd for Køge. Ja, Køge kender jeg. Jeg er jo selv fra Nordsjælland. Men jeg har aldrig hørt... Jo, Stevens har jeg sgu da hørt om, når jeg tænker mig om. Det kan være, at det er svedt ud med alle de træningspas, jeg har haft over de sidste mange år. Godt, lad os lige give det 2 minutter mere, for at se, om der kommer nogen sidste med. Ellers så bliver det sådan en dejlig lille intim tur i aften, hvor vi kan sidde og sige, okay, jeg kan næsten få lov at skræddersy det, sådan, så det passer perfekt til jer. Køge mellem Ringkøbing og Skjern. Jeg skal bare lige med, er det Uffe eller er det Christina, der sidder med her i dag? Det er Christina. Hej Christina. Så skal jeg lade være med at sidde og kalde dig Uffe. Det vil være helt uhøfligt. Godt, skal vi ikke bare sådan så småt begynde at gå i gang, og hvis der er nogen, der sådan kommer ind løbende, så kan de få lov at komme med. Er det ikke det, vi siger? Så deler jeg lige noget med her. Hvor lige lov at dele. Der kom lige en Julie der. Godt. Og jeg er meget lavpraktisk, så det er ikke så super teknisk det her. Det er bare pænt, så pænt som jeg kan gøre det. I skulle meget gerne kunne se min skærm nu, hvor jeg kan se min præsentation, er det ikke sandt? Der er en Chris på vej ind. Nu skal jeg have chatten her også. Hej Chris, velkommen til. Det er dejligt med Hej. en ekstra Chris her. Det kan vi godt lide. Hvor er du fra i landet, Chris?
Viborg. Du er fra Viborg, det er jo lige i nærheden. Ja. Og hvor kommer det der fede sæt fra? Er det sådan et stilistisk valg, du har taget? Ja, det er mange år siden. Jeg er tidligere bartender inden for Crazy Daisy, så det var sådan en ting dengang. Så var Nej, det en ting med har du været på sæt og Smutty? knus med sæt og så videre. Og så var vi rigtig mange, som hed enten Chris eller Christina eller Christine. Og så har det bare hængt fast lige siden, så det er sådan meget gammelt. Det er sgu sjovt. Jamen, er Ja. det Goody, du har arbejdet med? Hvad Benny siger du? der? Er det Goody, du har arbejdet hos? Doc Holiday i Viborg. Okay, så er det ikke ham, så er det før Og hans tid. Crazy Daisy senere. Ja, Ja. ja, så er det før hans tid. Fair nok. Godt nok. Jamen altså, jeg tror bare, vi skal se at komme i gang så. Vi har cirka en halv time, 45 minutter, hvor I skal lytte på min meget, meget fantastiske stemme. Håber på, det går. Og ellers så har jeg planlagt, at vi også har mulighed for, at vi kan snakke det sammen, hvis der er noget, I har brug for noget sparring, noget strategi på noget tidspunkt, eller hvis der er nogle specifikke spørgsmål, I har brug for, så går vi også bare ind i dem. I aften, der handler det om, hvordan vi får de der kunder der, uden at vi skal arbejde unødigt hårdt for dem. Jeg har brugt de sidste 3 år på faktisk at udvikle den her metode her, som jeg kalder He26, fordi jeg har prøvet i rigtig lang tid og prøvet at arbejde rigtig hårdt, og ikke rigtig fået så meget ud af det. Og så gik jeg ud og kiggede på, hvad gør folk egentlig for at arbejde lidt mindre, og alligevel stadigvæk kunne gøre det her, hvor de faktisk kan leve godt af deres forretning. Så lige til at starte med her, skal jeg få teknikken til at virke. Lige en præsentation af mig, sådan så I ved, hvem det er, der snakker, og hvorfor I overhovedet skal lytte til mig. Det synes jeg er et fair nok spørgsmål, at det lige bliver præsenteret. Mit navn er Chris, og jeg kan godt lide at sige mig selv som en ikke kedelig professionel nørd. Og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, der er rigtig mange, der er sådan lidt spidse i det, og sådan lidt meget professionelle og meget kedelige. Og jeg kalder mig egentlig en professionel nørd, fordi jeg har godt nok en uddannelse fra AU, men jeg har måske 2.000 timer, hvor jeg har øvet og testet og gjort ting, der gjorde, at jeg faktisk ved, hvordan tingene fungerer. Og derfor er jeg mere autodidaktisk, og jeg er mere nørd, end jeg er veluddannet. Jeg kommer egentlig oprindeligt fra Sjælland, og jeg bor lige nu i Aalborg. Der er en Julie Sørensen på vej ind her. Jeg får lov at lige komme hen en gang. Super fint. Velkommen, Julie. Julie, jeg sidder bare lige sådan hurtigt og går i gang og lige præsenterer mig selv her, så I ved, hvem det er, der snakker, og hvorfor I overhovedet skal lytte til mig. Og jeg startede egentlig min karriere med marketing i kult. Og der er en lidt sjov historie her, fordi jeg har søgt ind som kultfotograf. Men jeg tror måske, jeg kom til at sende en mail til den forkerte mail. Jeg fik i hvert fald en mail tilbage fra en pige, der hed Isabella, som var Pigolinos kult, som sagde, at det er rigtig fint. Vi vil gerne have dig ind som kultfotograf, men du har altså sendt en ansøgning til kultpigerne. Og jeg tror ikke, du passer ned i det her med de her paljetshorts. Og så var jeg sådan, selvfølgelig. Jeg skal lige skrive til Jonas i stedet for. Og jeg blev rigtig passioneret af det her arbejde i kult, fordi jeg synes, det var fedt for det første, at kult, de sådan kunne tage så mange markedsandele, havde 64% af hele markedet, og egentlig blive så store, at Royal Unibrew begyndte at sige, det der, det går ikke. Vi køber jer, færdig slut, sådan er det. Og, og det gjorde egentlig, at jeg begyndte at tage den her, jeg har lige Mia der på vej også. Jeg tror, Mia er kommet ind med nu. Velkommen til, Mia. Jeg sidder lige og præsenterer mig selv, så du ikke kunne glip af så meget endnu. Min rejse starter egentlig med den her uddannelse på AU, hvor jeg blev uddannet i kommunikation og digitale medier, uden at få en fancy titel, andet end jeg bliver klog. Og det gør altså, at jeg så kan starte efter AU, og kan starte på i bilbranchen, hvor jeg overtaler en lille butik til at stå for deres markedsføring, og det er sådan lige op til corona. Hvilket gør, at jeg er nødt til at bare bruge mine kompetencer og arbejde lynhurtigt. Hvilket også gør, at vi faktisk formår at komme ud af corona med et tab på 10% eller sådan noget, hvilket jeg synes er fint. Hvis jeg havde kunne gøre det om i dag, så havde jeg selvfølgelig gjort nogle andre ting, for der er nogle andre ting, jeg havde været klar over, men 10% tab på corona er ikke slemt. Men efter 2 år der fandt jeg så ud af, okay, jeg gider sgu ikke rigtig være i bilbranchen. Det her med bilstæve og styling og sådan noget, det er ikke så meget, som jeg troede det ville være. Så jeg vil gerne tilbage til event og restauration og overtale egentlig Nordens største nattelivskæde til at lade mig stå for nogle af
restaurationerne i Jomfruengade, hvor jeg overtog 3 natklubber. Jeg havde noget, der hed Surfbar, jeg havde en Drunken Flamingo, og så havde jeg noget, der hed Mexibar. Surfbar og Flamingo, og mine 2 flagskibe der, de lavede indeks 170, som er 70% mere, end man skulle, og indeks 145, som er 45% mere, end man skulle. Og så havde jeg Mexibar, som lå omkring de der 100 til 110. Men over det halvårige periode, synes jeg faktisk, det er sådan okay at være at tage med som en bedrift, og et bevis for, at jeg faktisk også ved noget omkring det, jeg snakker om. Og jeg fandt så ud på et tidspunkt, at det her med at være, på det tidspunkt har jeg været 33 eller sådan noget, og jeg er 36 i dag, fandt ud af, at det her med at gå 5 dage i ugen og sidde og skrive på Facebook, om folk kommer i byen, for så at bruge 2 dage i ugen på at være i byen, det er sgu ikke så meget mig, så jeg søgte lidt tilbage til at komme til det der event og restauration, som jeg havde for Kuldag. Og fik faktisk mulighed for at stå for marketing for Aalborg Street Food. Var det i 2 år, og var en af dem, der for det første var den første til at kunne skabe positive resultater med, at vi havde fuldt udsolgt huse til vores Comedy Night, blandt andet, hvor der var 200 plus gæster hver gang. Var den første til at samle 5.000 mennesker i Aalborg til at se fodbold. Det var jeg ret stolt over. Og generelt har det lavet rigtig mange gode ting derude, som har gjort, at forretningen er gået fra at være sådan en nedadgående ting, til faktisk at begynde at være en opadgående ting. Men jeg kunne også godt mærke, at det var heller ikke rigtig mig at være i restaurationsbranchen længere efter så mange år, og jeg fandt ud af, grunden til, at det ikke var mig, det var fordi, jeg fandt en passion for at hjælpe små selvstændige med at klare sig bedre. Jeg er, jeg er grunden til, at nogle af de bedste PT'er fra Fitness World faktisk er gået hen og blevet selvstændige her i Nordjylland. Det tænker jeg ikke, Fitness World var sådan super glade for, når det kommer så stykket, men det var faktisk jeg synes, det var en fed bedrift, at jeg kunne hjælpe dem med at gå selvstændigt, i stedet for at de skulle betale husleje i Fitness World, så fik de pengene selv. Samtidig med det, så har jeg også mulighed for at hjælpe nogle golfinstruktører og en masse coaches inden for sundhed, men faktisk kan leve godt af deres forretning, uden at de skal afhængige af at have et job ved siden af. Jeg kunne bare mærke, at det gjorde det sådan et eller andet ved mig, og det gjorde, at det er jo faktisk grunden til, at jeg går selvstændigt med det her. Det er det, jeg har lyst til at gøre. Og det er det, jeg har også gjort, at jeg har skabt det her Hey 26, som jeg har brugt de sidste 3 år på udviklet. Og ja, jeg vil sige, nu har jeg sat mig sådan et mål for, at jeg gerne vil hjælpe 200 coaches eller PT'er i 2026 med at omsætte for mindst 50.000 kroner om måneden. Og det er sjovt, at det her, det er jo ikke svært et eller andet sted at omsætte. Det kræver, at du har et godt produkt, og det kræver, at du kan følge 3T-modellen, som vi kommer ind på senere. Og lige helt specifikt, hvorfor du er... Jeg vil ikke sige, at du er nødt til at lytte til mig, men hvorfor det er en god idé at lytte. Det er, at jeg har over de sidste 5 år solgt 900 kurser og produkter, før jeg startede Hey 26. Jeg har 14 års erfaring med marketing og 8 års erfaring med salg. Jeg er rigtig skarp til at finde ud af præcis, hvad er det, der virker. Og det har jeg lært mig selv ved at gøre med min største kompetence. Nu skal jeg lige have teknikken til at virke her. Nemlig at se ind i, hvad gør andre, og så beslutte mig for, at faktisk kan få det til at virke, og så komme i mål ligegyldigt hvad. Jeg er sådan en type, jeg er ret ligeglad, om jeg bliver syg, om jeg er træt, om jeg er bange, eller om jeg ikke gider. Jeg kommer i mål every docking time, og jeg mener docking, fordi jeg har lovet mig selv, jeg vil altså ikke, jeg prøver lidt på ikke at bande for meget i år. Jeg har en meget sød kæreste, der sidder på den anden side af bordet her, som virkelig har siddet og griner af mig lige nu. Men altså, jeg er sådan lidt ligeglad, om det tager 3 uger, 3 måneder eller 3 år, så skal jeg nok finde vej igennem det her. Og jeg tror på, at den bedste måde at finde vej til at opnå mine mål, det er ved at ikke hive andre ned, men faktisk at hive andre op. Og det er det, jeg gerne vil med det her Hey 26, det er det, jeg håber, I forstår, at I kan komme til at være igennem det her. I kan komme til at blive hivet op på det niveau, så I gerne vil være på. Om det så hedder, at I gerne vil lave 50.000 kroner i måneden, eller I vil være højere. Så hvad kan vi forvente af 2026? Lige nu kan vi vente det, at der kommer nok nogle nye coaches til hele tiden. Omkring 100-200 coaches om måneden. Det er nok højere, det er et tal, jeg trækker ud af røven, men det er også et tal, som jeg tænker er sådan rimelig... Det er rimelig præcis. Der kommer hele tiden en masse af nye coaches til. Og statistikken viser bare desværre, at 4 ud af 5 af dem, de er også væk inden for de første 2 år. Og højst sandsynligt, så vil halvdelen af dem, der sidder på det her kald her,
de vil også være væk inden for det første år, hvis det er, at de fortsætter med at køre en forretning, uden at have et system, der faktisk arbejder for dem, sådan så de ikke behøver at være maskinen i deres forretning. Det vi også kan sige, det er, at gennemgående er der sådan 3 problemer, som alle, der ikke omsætter for 50.000 kroner om måneden, de egentlig har. Og det her, det er jo ikke noget, der er nyt eller på anden måde himmelråbende, men de 3 største problemer er, at de kan ikke tiltrække nok, og derfor kommer de ikke nok i snak med mennesker. Og når de endelig kommer i snak med de her mennesker her, så kan de ikke sælge nok på de her møder her, fordi de simpelthen ikke har den rigtige struktur. Og når de endelig får de her kunder her, som de har kæmpet så hårdt for at få, så bruger de så lang tid på de kunder, de har, at de glemmer, at de skal have nye kunder, indtil de står måske 2-3 måneder ude i fremtiden og tænker, oh shit, hvad skal vi gøre nu? Og så starter de helt forfra, og så er det virkelig, virkelig hårdt at komme op igen, for de har intet momentum. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der måske kan genkende nogle af de her problemer her. Det her med, at det er svært at komme i kontakt med dem, I gerne vil sælge til. Når I endelig kommer i kontakt med dem, så er det også svært at sælge til dem. Hvis der er nogen af jer, der kan genkende noget af det, så prøv lige at skrive det i chatten. Der må være nogen, der kan genkende det her. Der må være nogen, der kunne genkende det. Det er svært at komme i kontakt med dem, de gerne vil sælge til. Og faktisk også få sælgt til dem. Det er jo derfor, I sidder her i dag, er det ikke? Der er i hvert fald en, der kan genkende det. 2, der kan genkende det. Godt. De andre, I kan sikkert også i sidste ende godt genkende det, men det er også okay, hvis I ikke skriver det. Det er fair nok. Da jeg skulle lave det her forløb her, så måtte jeg jo gå ud og se, hvad er det folk egentlig, hvad er det egentlig, der, ja, det der holder op med dem. Prøv lige at gemme den til senere, så samler vi det op igen. Da jeg skulle lave det her forløb her, så tænkte jeg sådan, okay, vi er nødt til at finde ud af, hvad er det, som folk de egentlig tænker, hvorfor er det coaches, de gør, som de gør, hvad er det, deres smerter er, hvad er det der påvirker dem i deres hverdag. Så jeg var ude og kigge på, jeg snakkede med, jeg ved ikke, om I kender det er et community, der hedder Female Go-Getters, så var faktisk inde og snakke med dem. Rigtig mange af dem, der er der, mange af dem, der screens er kommet ind der, for at finde ud af, hvad er det egentlig, der trigger jer, hvorfor er det, I har svært ved at arbejde. Og rigtig mange af dem, de er sådan, de tænker, de arbejder rigtig meget, men de kan ikke rigtig forklare, hvorfor det ikke rykker. Og rigtig mange af dem, og det er det sikkert også med jer, føler, at indtægten svinger, og der er ikke noget forudsigelighed i jeres forretning. I føler, at I er dygtige fagligt, men måske også, og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger her, jeg vil ikke sådan sidde og fornærme nogen, men måske føler I også en lille smule amatøragtige i marketing og salg. I poster måske rigtig meget, uden at rigtig vide, hvad der virker, og så har I nogle af jer måske også prøvet at købe nogle kurser før, og fået nogle strategier og noget one size fits all løsninger, som ikke rigtig har fungeret. Det kan også være, at I sidder lige nu som andre og har leads, men egentlig ikke kan komme ind og få nogle samtaler. Og det kan også godt være, at I bare sidder og mangler det her system her, som arbejder for jer, sådan så I skal føle, at det hele det bare skal være sådan en manuel proces, hvor hvis I ikke arbejder, så sker der ikke noget. Mange har også snakket om, at de føler, at de skal starte forfra hver måned. Og der er nogle enkelte, der også snakker om, og jeg ved ikke, om det også er det her, men det kan godt være lidt angstprovokerende, det her med, at man skal prissætte sig selv, og særligt det her med, at man skal prøve at sætte sig selv den pris, man faktisk føler, man er værd, og måske også prøve at sætte den pris lidt op, når man føler, man er mere værd. Og nogle af de her tanker her, er noget af det, der gør, at folk også føler sig, sådan personligt føler sig bagud i forhold til jævnaldrende. De sammenligner sig måske også konstant med andre på sociale medier. Der er måske nogle af jer, der sidder og har dårlig samvittighed over for jeres familie og jeres partner, fordi I ikke tjener de penge, som I gerne vil. Nogle af jer har måske svært ved at slappe lidt af, fordi hovedet bare kører rundt hele tiden. Hold fast i den der, Christina, så snakker vi lige om til sidst, ikke? Der er nogen, der er bange for, at I måske skal ud og finde, I fejler. Der er nogen, der måske er bange for, at I kommer til at fejle. Og I er bange for, okay, hvis jeg fejler nok her, så skal jeg ud og have et arbejde, før jeg kan starte forfra, hvis jeg overhovedet nogensinde starter forfra. Og så er der nogle af jer, der måske også sidder og føler, at
I føler jer alene med ansvaret, og træt af at skulle forklare jer over for omverdenen. Og trust me, I get it. I've been there. It fucking sucks. Og det er også en af grundene til, at jeg har lavet det her, fordi jeg vil gerne hjælpe folk med at komme ud over de her tanker her. Fordi de fleste coaches, de drømmer om, nu siger jeg de fleste coaches, men dem jeg har snakket med, de her, i stedet mellem 300 og 350 coaches, de snakker om, at de gerne vil have drømmer om et simpelt system, der faktisk kan give dem leads og møder, sådan at de får kunder hver uge. De kan få en stabil sådan indkomst, uden de skal poste konstant. Og jeg tænker også, at nogle af jer måske føler, at det kunne være rart, hvis I skulle sidde hver dag og lave et opslag, og hver dag at lave stories, i håb om, at der faktisk er nogen, der henvender sig til jer. De drømmer om, at de måske også har måske lidt færre klienter, men med bedre betaling, sådan at I får mere ud af det arbejde, I faktisk laver. Der er også nogen, der drømmer om at føle sig mere professionel og mere i kontrol, af at få kunne forklare præcis, hvad man egentlig er, og hvem man sælger til. Og, altså, det her med at kunne sige sig selv, okay, jeg sætter mig ned, og nu siger jeg sælger den her ydelse til den her person, fordi de gør det her for mig. Det er der rigtig mange, der har svært ved, at det drømmer om, at kan de få lov at gøre. Og der er også nogen, der sidder derude og drømmer om, at de kan få lov at sige nej til forkerte kunder, så de ikke behøver at tage ravl og skræt ind for at kunne overleve deres forretning. Og alle de her ting her, alle de her drømme her, det er, skal man sige, det sådan en rent personlig plan, så drømmer man måske også lidt om noget frihed. Både friheden for at tænke de her negative tanker hele tiden, men også friheden for at skulle nødt til at kigge på sin bankbog hver eneste gang, man skal ud og handle. Det er der nogen, der drømmer om. Der er også nogen, der drømmer om at føle sig som en, der lykkes. Der er nogen, der drømmer om at være et forbillede for sine børn og sine omgivelser. Og det er også noget, jeg selv drømmer om. Nu har jeg ikke nogen børn. Jeg har en kat, og jeg har 2 delekatte lige nu. Men jeg drømmer om at være et forbillede for mine omgivelser, for dem, der sådan faktisk gerne vil lytte til mig. Og ja, der er også sikkert også nogen, der sidder derude, og bare gerne kunne føle stolthed over sin forretning. Og måske også få noget anerkendelse for de der resultater der. Ikke bare for den snak, man siger om det, men faktisk for de resultater, som man kan dokumentere, at man faktisk har leveret. Så nu er jeg sådan lidt nysgerrig for jer. Jeres mål med 2026, kan vi lige tage 1 minut, hvor vi lige snakker omkring, hvad er det, I drømmer om? Hvad vil I gerne, hvis I går ud af 2026 og siger, jep, den sad lige i skabet, den der. Hvad er det så, I har opnået? Hvis I vil prøve at skrive det ned i chatten, så kan vi lige snakke om det i 1 minut, inden jeg går videre. Så er det her, at jeg godt kan finde på, hvis der ikke kommer nogen ting ned i chatten, så kunne jeg godt finde på at sidde og lave lidt ventemusik, elevatormusik med min mund, og jeg er ikke en habil sanger. Der må være nogen af jer, der har et mål derude. Der er højst sandsynligt nogen af jer, der har meldt jer til, fordi I gerne vil have flere kunder, og I gerne vil sætte jer ned og kunne sige, jamen, okay, jeg omsætter for det, jeg har brug for på et år. Jeg kunne godt tænke mig at lave 60.000, det er for lidt. 600.000 på et år. Eller jeg kunne godt tænke mig at omsætte for 1 million på et år. Det er store tal. Det er fair nok. Det er fair nok. Hvis I ikke har lyst til at sige det, så behøver I heller ikke. Jeg går bare videre. Der er en der. Christina vil gerne have sin virksomhed op at stå og lave 50.000 kroner i måneden. Og når du siger, at du gerne vil lave 50.000 kroner i måneden, så går jeg ud fra, at det ikke er omsætte for 50.000 kroner i måneden, men faktisk at tjene 50.000 kroner i måneden. Og begge ting kan lade sig gøre, uden tvivl. Spørgsmålet er bare lige, hvordan man gør det, de rigtige projekt, eller de rigtige produkt, de rigtige prissætning, alle de ting, skal vi nok komme ind på. Ingen problemer der. Camilla vil gerne kunne leve forretningen uden et job ved siden af. Det forstår jeg godt, Camilla. Det er en helvedes følelse, og den er så fed, når man får den der, okay, jeg har ikke behov for en lønseddel mere. Det er så fedt, at man kan sidde og sige, okay, jeg kan faktisk leve af det, jeg er god til. Mine egne kompetencer. Og folk, de køber det af mig, fordi det vil de gerne. Og jeg kan hjælpe dem. Det er så fed en følelse. Så lad os lige gå videre til, jeg vil gerne lige have lov at snakke lidt om min mission for dag. Fordi nu har jeg snakket rigtig meget, og det kan godt være, at jeg lige fortsætter lidt med nu. Men min mission i dag, det er, at jeg vil gerne vise jer systemet,
som kan tiltrække nok interesserede og skaffe møder i jeres kalender, hvor I med en god struktur faktisk også kan sælge mere. De fleste tror, at man skal bare sådan poste mere, man skal lave flere stories, kommentere på flere opslag, og nogle underviser endda i, at man skal bryde markedsføringsloven, og så skrive uopfordret til fremad. 2 sekunder, jeg har også en kommentar fra Chris her. Ja, det giver super god mening, Chris. Det giver super god mening. Lad os lige holde fast i den til senere her. Og jeg vil også gerne lige vise jer metoden, hvor I med 5 gode reels, det er alt det, jeg har behov for. 5 gode reels kan markedsføre jer effektivt, uden at skal være online 24/7. Og alt det her med at skulle skrive uopfordret til fremmede, det efterlader vi i 2010, 2005. I hvert fald tage en bære ud i verden med det. Og lad os også lige skip det her med kold canvas, fordi der er ikke nogen, der gider ringe uopfordret til folk. Altså, jeg gider ikke at tage imod det, der er ikke nogen, der gider ringe ud. Så nu vil jeg prøve at præsentere noget for jer. Det her det er systemet, der tog mig 36 måneder at skabe. Og det er det, jeg kalder for Hey 26. Og det er egentlig baseret på det, jeg kalder for 3T-modellen. Og 3T-modellen, den handler om, hvordan man kan få taletid til at få tillid, og konvertere den tillid til mere taletid, til mere tillid, og så give tilbud. Det lyder en lille smule fluffy, så skal vi ikke lige tage den igennem på en lidt bedre måde her. Den måde, som I oplevede det på, for at komme til det her webinar, det er, at I har set noget givet mig noget taletid via mine annoncer, med det budskab, jeg har brugt. De annoncer har givet en form for tillid til, at I faktisk har signet op til det webinar, tak for det. Og I har set noget video for mig på min targetside. I har set webinaret snart, og I har modtaget et mikroord, for det er ikke alle af jer, der har taget imod det, men nogle af jer har. Og det betyder så også, at jeg har efterhånden opbygget noget tillid hos nogle af jer. Og med den tillid, så er der nogle af jer, der kommer til at lave en henvendelse til mig, og der er måske også nogle af jer, der får en henvendelse fra mig. Og det er bare en simpel måde at anskue det her med at lave en simpel salgstrakt på. Jeg går ikke op i, at det her det skal være en eller anden stor fancy trakt med et eller andet spiderweb funnel, hvor der skal komme fra 10 forskellige punkter, skal samles et sted, og så sidder der en mødebooker, der sidder en sælger, og så sidder I sidste ende og skal tage imod noget, som I ikke rigtig kender. Det er det meget nemmere, hvis I bare kan sidde og køre det så simpelt som det her, så ved I også, hvem I har snakket med, I ved, hvem der kommer ind i jeres forretning. Og lige med hensyn til, hvordan det ser ud her. Modellen ser sådan her ud i dag. I har set mine annoncer, været inde på en hjemmeside. I har været tilmeldt i en mailliste, og der vil jeg gerne lige have lov at sige, at ja, jeg har lavet en fejl i min mailliste, så nogle af jer har fået rigtig mange mails. Beklager. Nogle af jer har måske ikke fået lige så mange mails. I har været heldige. Men den mailliste har også gjort, at der er kommet noget trafik mellem os. Der er kommet det, man kan kalde for en analog samtale, som gør, at fordi at mennesker generelt har de her 7 eller 10 kontaktpunkter, før de begynder at handle hos nogen. Så fordi jeg har lavet annoncerne her, hjemmesiden, maillisten, I sidder på webinaret nu, så gør det muligt for mig bagefter at have noget mødebooking. Enten er der nogen, der sidder og de steder får booker et møde her slut på kaldet, eller også er der nogen, der efterfølgende henvender sig, eller også bliver henvendt til. Og på den måde her, så kan man sige, jamen altså, der foregår noget onboarding, og den onboarding kan kun komme, hvis der kommer et salg. Og det hele, det er alt, hvad I skal kunne for at kunne få de kunder, I har behov for at gå fuldtid i jeres forretning. Det er legit alt, I har behov for. I har ikke behov for at sidde og skulle lave masser af opslag hver dag. I har ikke behov for at lave stories hver dag. I har ikke behov for at skulle sidde og integrere i grupper. Det eneste, I har behov for, det er, at I skal kunne lave en annonce, 5 gode reels, med et godt budskab, hvor I så kan hælde hen på en hjemmeside, hvor I så kan få lov at snakke med folk. Jo bedre I kan blive til at snakke med folk, jo mere får I ud af det. Og bare lige for at ligesom vise, at går lige sådan en tilbage her, hele det her med det her taletid, der giver tillid, som giver tilbud. Og hele den her rejse her med modellen her, det her udmønter sig til, i den her uge her, har jeg set sådan her ud, og I kan nok ikke se super meget på det, så jeg læser det lige op en gang. Jeg har 1, 2, 3, 4 og 5
5 salgsmøder den her uge her. Det er sådan, hvis det jeg fortsætter med det her, som jeg gør nu, så kommer det til at være en nogenlunde normal uge for mig. Så prøv lige at forestille jer, hvad kan I gøre med 5 salgsmøder om ugen, eller 20 på en måned? Hvor meget vil det være værd for jer, at faktisk kunne generere så meget, at I faktisk kan sige, okay, jeg ved, jeg har mulighed for at sælge 5 af mine kurser, produkter, hvad end det er, I sælger, næsten hver uge. Og så bare lige sådan, for at være helt transparent med jer, ikke? Så jeg lige går tilbage til det her med de her annoncer her. Mine annoncer, der har jeg brugt 2500 kroner på det. 2500. Det er ikke ret meget. Min hjemmeside koster lidt mere, fordi jeg også har CRM-system og sådan noget, ikke? Men jeg har sammenlagt under 5.000 kroner på det her. Og jeg har lige nu et potentiale, som er langt højere. Altså jeg har en ROI på, eller hvad vi kan sige. Jeg tjener nok et sted mellem 5 og 10 gange penge hjem igen. Bare på at lave noget så simpelt som det her. Og det er det, jeg gerne vil vise jer, hvordan I gør. Så en lille opsmæng her. Hvis du bruger system og struktur, så virker det hele bare bedre. Fordi uden at du har den her maskine, der er de her systemer og den struktur her, så er det dig, der ender med at være systemet og strukturerne. Og det betyder, at din forretning igen, den lukker bare ned, når du ikke er til stede. Når du ikke er på din Instagram, når du ikke er på der, hvor du markedsfører dig, så lukker den ned, hvis det er dig, der er maskinen. Hvis du sætter annoncer op til at arbejde for dig, så du sætter systemer op til at arbejde for dig, så det hele er automatisk, så er det maskinen, der arbejder for dig, og ikke den anden vej rundt. Og det er det, vi gerne vil have. Og jeg har også lige taget en lille bonus med, fordi jeg var selv til noget undervisning her, for ikke så lang tid siden. Og det her er ikke noget, jeg normalt tager med til folk, men jeg synes, det var så godt, at jeg faktisk ikke kunne være bekendt ikke at tage det med til. I det, jeg har lært her, det er i 2018 til 25, der vil folk have motivation fra folk, eller fra deres coaches. De vil have nogen, der holder deres hånd, og så signede de rigtig meget op på baggrund af personlighed. Det, der egentlig er sket et skifte nu, det er ikke fordi, at de ikke vil have motivation længere. Og det er ikke fordi, de ikke vil have nogen til at holde deres holdninger. Det vil de også gerne. Men nu vil de hellere have også, jeg kommer nok også i takt med, at AI kommer til alle de her ting her, så vil de hellere have noget, som er konkret og hurtigt, noget, der virker, noget, der er nemt, og noget, der skaber resultater uden forvirring. Fordi vi er også kommet til vi kommer til et punkt i vores liv nu, hvor det er så nemt at få viden, at det faktisk er svært at finde ud af, hvorfor viden er det rigtige. Så hvis du kan sidde derude og garantere dine kunder, jamen jeg kan levere det her, ikke på hyper kort tid, fordi der er ikke nogen, der gider tro på. Der er ikke nogen, der tror på, at jeg kan lære jer, hvordan I tjener 1 million på en måned. Lad os lige lade Dubai-drengene gøre det. Det, som jeg kan hjælpe jer med, det er, at I på 3 måneder kan lære, hvordan I opsætter en forretning, som faktisk kan generere 50.000 kroner om måneden. Det er noget, der virker. Det er nemt at holde styr på det, fordi det er et simpelt system. Og det er noget, der skaber resultater, uden at være alt for forvirrende. Og hvis du sidder som coach lige nu, og du er inden for helbred, økonomi eller relationer, så sidder du på de 3 største nicher, der overhovedet er i markedet. Det, som alle har brug for. Det vil sige, hvis du sidder på en af de 3 nicher, så sidder du på det, man godt kan kalde et guldæg. Og hvis du rigtig gerne vil vinde i 2026, så kombinerer du dem her på en eller anden måde, der passer ind i den passion, som du har. Fordi så sidder du bare og tænker, yes, dine kunder sidder og tænker, yes, her er en, der forstår mig, her er en, der giver mig det, som jeg har behov for. Giver det mening for jer? Jeg ved godt, jeg sidder og snakker meget nu, jeg sidder og jappet i snart en halv time, jeg er snart færdig med jer, bare roligt. Hvis I bare lige vil skrive i chatten, at det her, det giver mening, bare et simpelt ja, så er jeg glad, så har jeg forstået, at jeg ikke bare sidder og japper, og det er fuldstændig uoverskueligt. Chris har i hvert fald forstået det. Det var fedt. Jeg tænker også mange af de andre. Stine har også været der. Der var en Julie mere. Så jeg ved ikke, Julie, om du bare kom ind igen, eller om du kom første gang, men i hvert fald velkommen til. For god ordens skyld, jeg fik ikke sagt til at starte med. Det her bliver optaget, og jeg skal nok sende det ud til jer, hvis I gerne vil have det. Bare lige skrive i chatten, hvis I gerne vil have det sendt, så laver jeg en mail med det i morgen, og så kan I få lov at gense det der. Så lige nu, så er vi nået til det punkt, hvor vi faktisk har været igennem systemet, og vi er nået dertil, hvor vi skal så spørge os selv,
Hvad skal der ske nu? Fordi, hvad kunne du gøre med hundredvis af interesserede hver dag? Hvordan ville din forretning se ud, hvis du fik måske 1 til 3 nye kunder om ugen? Hvordan ville din private økonomi se ud, hvis du kunne sælge på det beløb, du har behov for at sælge for? Er der nogle ting i din verden og dit liv lige nu, som du siger nej til, som du faktisk vil kunne sige ja til? Er der nogle ting, hvor du tænker, at det her er træls, som bare vil forsvinde? Det tænker jeg, at det er der for de fleste, og det var der også for mig, da jeg begyndte på det her. Altså det her med, at øh, fuldt transparent her, det kan jeg sagtens sige til. Jeg sad for nogle år tilbage og havde svært ved at betale mine julegaver til mine forældre, og jeg synes, det var så pinligt. Jeg elskede, at i år, der havde jeg faktisk formået at kunne sælge produkter, sådan så jeg kunne faktisk bare købe det, som de ønskede sig, uden at der var nogen problemer, uden jeg skulle sidde tilbage og tænke, den går den, det der. Og hvis der er nogen af jer, der tænker på nogenlunde samme måde, så prøv lige at spille øre her engang, fordi det de fleste, de gør, når de går for sådan her webinar her, det er, de tænker, det var sgu meget godt, og så går der 24 timer, og så har de glemt alt om det, og så sker der bare ikke en skid. De glemmer alt, hvad de har lært, og dermed går de glip af sindssygt mange, nu kommer jeg til at bande alligevel, det går de glip af virkelig mange muligheder for at få den forretning, som de gerne vil have. Og jeg tænker sådan, at sådan er du ikke helt, vel? Det kan vi godt blive enige om, sådan er du ikke helt. Du er sådan en, der brænder for at få det, som du egentlig, den forretning, som du egentlig fortjener, for at få de kunder, du gerne vil have, og få det liv, du fortjener at få, fordi du har jo knoklet løs for det. Du har været ude, og du har sikkert læst en lang uddannelse. Eller også har du knoklet i nogle år, og du prøver og prøver og prøver, og det er bare ikke lykkes endnu. Og vi er ikke enige om, at du også fortjener, at det her det begynder at lykkes snart. Så hvis vi er enige om det, så skal du til at tage et valg nu. Er du sådan en, der tager handling på det, du fortjener at få? Eller er du sådan en, som gerne vil fortsætte, en af dem, der gerne vil fortsætte med det, du har gjort i 25, 24, 23, 22, 21, 20, jeg ved ikke, hvor lang tid du har været i gang, og endnu ikke er kommet mål på det. Det håber jeg i hvert fald, at du ikke er. Fordi hvis du sidder her, så har du en ambition om, at du gerne vil mere. Hvis du gerne vil mere, så vil jeg virkelig gerne hjælpe dig. Det er det, jeg har som mål for 2026, at hjælpe de her 200 coaches, og jeg håber, at du sidder her og gerne vil have dem hjælp. Så nu skal du tage et valg. Er du villig til at lave indsatsen og gå igennem 2026, hvor du på det her tidspunkt næste år, måske lidt før, kunne sige, yep, den sad sgu lige i skabet, lad os tage over mere om det. Eller hvad tænker du? For hvis du er villig til det, nu kan jeg se, at jeg har lavet en fejl her, jeg er ikke den mest tekniske, men det, fred være med det, så skal jeg fortælle dig, at det du får i Hey 26 her, det er, at jeg giver dig 3 måneder med daglig sparring. Det vil sige, at du får 3 måneder, hvor du kan snakke med mig lige så tosset du vil hver dag. Jeg svarer dig den til for 24 timer, og gerne morgen og aften. Du får en-til-en coaching, det får du en gang om ugen. Det ved jeg, at det der rykker folk, det er, at man kan sidde og snakke sådan ting igennem. Og jeg er også ved at sætte et fællesskab op til dig med ligesindede, som er ligesom dig. Folk, der er lige så ambitiøse og også gerne vil have succes, og som måske også gerne vil hjælpe dig. Og så får du en coach, som faktisk går op i, om du får succes eller ej. Og grunden til, at jeg siger det på den måde, det er, fordi der sidder rigtig mange derude, som sælger de her lidt dyre produkter, lidt dyre kursus. Så giver du måske 35-40.000 kroner for noget, og så i slutningen af det kursus her, så sidder du tilbage og tænker, jeg har ikke tjent en krone. Hvad får jeg ud af det? Hvad er det, jeg har lært? Og så sidder den her coach måske og tænker, jamen det var fint, tak for pengene. Dit forløb er slut. Du må gerne købe ind igen, hvis du har brug for mere hjælp. Sådan, det synes jeg er forkert. Derfor har jeg også, når du køber Hey 26, så køber du også en garanti for, at den mindste succes, som du får hos mig, det er, at du absolut tjener dine penge hjem igen. Hvis du ikke har tjent dine penge hjem igen for 3 måneder, så hjælper jeg dig, indtil du gør det. Det er hvis alt går galt. Okay, det er hvis alt går galt, så det er et absolut worst case scenario. Og det jeg hjælper dig med, det er, at jeg hjælper dig med at opbygge det her system, som giver dig kvalificerede møder i din kalender, ved at fjerne den her tilfældige og håbe marketing. Jeg lærer dig, hvordan du tiltrækker de rigtige kunder,
og rækker ud til de her interesserede, og hvordan du faktisk kan booke møder og sælge mere på de her møder, som du booker. Og jeg er nødt til at sige, at det er jo ikke bare en strategi, jeg bare har trukket ud af røven. Det ville jeg ønske, jeg bare kunne. Jeg var klog nok til at bare kunne finde på den nyeste strategi, der bare virker, den nye dybe tallerken. Men det er det her, jeg kan se, som alle dem, der har succes, de faktisk gør. Dem, du nok kender, dem, du ser op til. Hvis du nævner en, som du har set en reklame på sociale medier, så er det højst sandsynligt den samme metode. Højst sandsynligt det samme, de gør. Og så jeg viser dig faktisk også, hvordan du kan planlægge din tid, så du sparer rigtig, rigtig mange timer hver uge på unødigt arbejde. På ting, som i stedet for at du skal sidde og gøre det samme igen og igen og igen, så kan du faktisk lære, hvordan du automatiserer det, sådan så du kan slippe for at gøre det samme, og sparer du måske 10-20 timer om ugen. Og jeg kan også vise dig, hvordan du kan bruge AI til at faktisk blive mere effektiv og arbejde mindre og tjene mere. Og jeg ved godt, det lyder fuldstændig paradoksalt, fordi vi er vokset op med, hvis man har et timelønnet job, så tjener man mere, jo mere man arbejder. Hvis du har et månedslønnet job, så tjener du mere, jo mere du arbejder, fordi du enten skal afspacere noget på den ene side, eller også er det, fordi du får overarbejde. Sådan er det ikke her. Når du er det selvstændig, så skal du gerne tjene mere, uanset hvor meget mere du arbejder. Så skal det også være sådan, at når du arbejder mere, så er det fordi du har lyst til at arbejde mere. Ikke fordi du får en gulerod ved at bare tjene lidt ekstra penge. Er vi enige i det? Lyder det ikke meget fair? Og jeg er også nødt til at sige til dig her, at jeg vil rigtig gerne hjælpe, men jeg er også kun interesseret i at hjælpe, hvis det er, at du er villig til at arbejde seriøst for det. Og når jeg siger arbejde seriøst for det, så er det ikke, fordi jeg synes, du skal arbejde 60 timer om ugen. Fordi min ambition er at hjælpe folk, de her coaches her, PT'er, med faktisk at arbejde, sådan så de måske arbejder 30 timer om ugen, men stadigvæk at lave de her 50 til næsten 100.000, hvad end man ambitionsniveauet er. Jeg kender metoden til, hvordan man gør det. Spørgsmålet er bare, hvor villig man er til at lave indsatsen. Uanset om det hedder 20, 30 eller 40 timer. Men vi skal ikke op og lave de 50-60 timer. Det giver simpelthen ikke mening. Fordi vi startede som selvstændige for at få frihed. Vi skal ikke bare bytte vores frihed ud med at have et nyt job i vores egen forretning. Og så skal du altså sælge et forløb, der er til minimum 5.000 kroner. Fordi hvis du sælger noget, der er billigere end 5.000 kroner, så kan den her metode ikke rigtig mening. Der er andre metoder, som også kan hjælpe dig, som jeg gerne vil snakke med dig om. Men den her metode kræver altså, at du sælger på minimum 5.000. Og så skal du være klar til at handle på dine ambitioner nu. Fordi hvis du ikke er klar til at handle på dine ambitioner nu, så sker der bare ikke noget. Og så kommer vi aldrig i mål med, at du faktisk får den her forretning, som du fortjener, og det liv, som du gerne vil leve. Så jeg sidder lige nu og skal lige forklare en ting her. Fordi der kan ske to ting nu. Der kan ske et worst case, det er, at du siger nej. Og så worst case, det er, at du bruger et år eller to mere på at finde ud af det her selv. Og så ses vi om 2 år, og så har du brugt 2 år på at lære det her, som du kunne have lært på 3, måske 6 måneder. Worst case, ved du siger ja, det er, at du tjener 25.000 på det her. Det er din investering på det her. Best case på, at du siger ja, det er, at du ligger og laver en årsomsætning på minimum 600.000, fordi du omsætter på 50.000 kroner i måneden. Så spørgsmålet er bare, hvad føler du mest for at gøre? Føler du mest for at prøve dig selv frem, eller føler du mest for at lave en lille investering i kontrast til det udbytte, der kommer? For ligegyldigt hvad kommer du til at få enten for dine penge hjem igen, eller du kommer til at tjene præcis det, du har lyst til. Nu kan jeg ikke love dig, at du sidder og tjener 10 millioner om året. Det er ikke der, vi er. Men hvis jeg kan hjælpe dig med at lave 600.000, måske 800.000 om året, så vil jeg fandme også være glad. Nu kan vi tilbage igen, undskyld. Og når det så er sagt, nu har jeg siddet og jappet i 40 minutter. Og min stemme, den er ved at være en lille smule ro, og I sidder måske og tænker, hvornår kommer vi til den her Q&A? Så er det faktisk nu. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, eller noget som helst, som I gerne vil have svar på, så er I mere end velkommen til at enten skrive den i chatten, eller række hånden op og unmute jer selv, så kan vi tage en snak omkring det. Så er der bare, altså scenen er jeres nu, og I er mere end velkommen til at give den gas. Chris, du havde noget tidligere.
skrev tidligere, nej, undskyld, det var Christina, der skrev tidligere, det er svært at prissætte sig selv. Er det en snak, vi lige skal prøve at gå ind i? Bare skriv i chatten, hvis I gerne vil snakke omkring, hvordan man prissætter sig selv. Hvordan man kan komme ud over den der hurdle der. Det er bare et ja, der kom en der. Der kom noget der. Måden jeg ser det på her, og det her det er det, der er svært for folk, det er at finde ud af, okay, hvad er jeg faktisk værd? Og det kan måske være en lille smule intimiderende, hvis man ikke sidder og har et produkt, der faktisk hjælper andre med at generere omsætning. Men velbekomme, Anja. Jeg sender et replay bagefter. God aften. Christina, hvad er det, du laver? Mm. Kan du høre, hvad jeg siger? Jeg kan høre dig nu, ja. Jeg er, jeg er uddannet fysioterapeut, og på fredag bliver jeg forhåbentlig hypnoterapeut, Mm. og jeg er Qigong-instruktør, Tai Chi Qigong-instruktør, og ja, forskellige ting, NLP-coach og ja, traumebehandling og så videre. Så det er sådan lidt forskelligt, men alt sammen inden for sundhed og generelt i det med at få hjælp for at komme i balance. Mm. Og når du siger hjælp folk med at komme i balance, det er jo lidt en fluffy ting. Hvad betyder det? Jamen, altså få balance i systemet, være mindre syg, få mindre smerte, finde hjem i sig selv, hvis det er mentale udfordringer. Mm. Så det er sådan øget livskvalitet. Øget livskvalitet. Ja. Mm. Ja, jeg forstår det nu. Det produkt, du gerne vil sælge, hvor meget vil du tage for det nu? Jamen, jeg har ikke gjort det nu, fordi jeg er ikke lige færdig, men jeg har solgt nogle moduler til elevpris, kan man sige, til studerendepris, Mm. hvor jeg har solgt det billigt. Ja. Men stadigvæk har solgt til. Jeg synes, det var fedt, at de købte til prisen. Men det skal jeg selvfølgelig op og tage noget mere, end jeg gjorde. Jeg ved, en kollega, eller hvad det hedder, i nærområdet her, hun tager 1400 per gang per session. Og jeg ved, min underviser, min lærer tager omkring 1600 per gang. Ja. Og jeg skal hen til et sted, hvor at jeg vil sælge. Folk kan godt købe bare én gang, hvis vi taler hypnoterapi, coaching. Så kan de godt købe én gang, men jeg anbefaler, at man køber 3 eller 5 gange, for at få roden med, altså få det hele med. Ja. Og sådan et forløb der på 3 eller 5 gange, jamen 5 gange, det skal jo i hvert fald koste over 5.000, tænker jeg. Ja, og nu er jeg ikke på 5 gange. udregnet, men altså 1400 gange 5, så ligger vi jo i 7.000 kroner. Ja, og så kan det være, at så et eller andet, hvis man tager 1400 per gang, jamen så får man selvfølgelig en bedre pris, hvis man køber flere gange. Så det kunne være, at man får 5 gange for 5.000. Ja. Hvor meget tror du, at nu arbejder rigtig meget med folk, der sådan sælger forløbspakker. Altså hvor du flytter folk fra et sted, hvor de har en smerte, til et sted, hvor de gerne vil være. Og jeg snakkede faktisk med en anden coach for et par uger siden her, som hun havde købt et 3-måneders forløb hos en søvnterapeut, som hun havde givet 120.000 kroner for. 120.000 kroner for at lære at sove om natten. Hold op. Og det er der, jeg tænker, at der er rigtig mange, der er gode til at sælge deres timer. Men det giver ikke så meget mening for rigtig mange mennesker at sælge deres timer, i kontrast til, hvis de kan begynde at sælge deres produkter. Og hvis du har et produkt her, der kan gøre, at folk de sådan finder hjem i dem selv, eller de er mindre stressede, eller de er mindre fortvivlede, at de har en højere livskvalitet,
så vil jeg også sige, at det produkt er jo nok mere end 1400 gange 5 værd. Mere end 7000 kroner værd. Ja, ja. Og jeg vil nok også sige, at der sidder nok folk derude, som har et produkt som dit, og som, uden at sige noget negativt eller ej, nogen, der har lidt mere erfaring, de tager måske lidt mere for det. Men at du går ud og siger, at jeg kan give dig livskvalitet. Mm. Jeg kan fjerne, at du har et specifikt problem i dit liv, som folk gerne vil have fjernet. Mm. Det ligger under det her med helbred relationer højst sandsynligt. Ja. Det vil du nok godt kunne sælge til en lidt højere pris end 7.000 kroner, hvis det er et forløb, der går over 3 måneder, hvor I snakker sammen en gang om ugen. Mm. Så slipper du lige pludselig for at sælge dine timer, og folk de skal købe igen og igen og igen. Du får mere ud af din tid, du får også mere ud af dine kunder. Ja. Det er smartere for din forretning. Det er derfor, jeg også siger, vi skal væk fra at arbejde i de her timer her, og vi skal arbejde mere med produktet. Selvfølgelig vil vi gerne hjælpe dem med den tid, det tager. Samle det hele, sådan jeg har købt ind på en platform også, og vil have lavet noget online, og på en eller anden måde få lavet nogle videoer, få lavet noget, både nogle videoer med noget træning og så videre på, men også nogle indtalinger i forhold til hypnoterapi, og så, sådan at man kan købe et forløb ved siden af, altså hvor det ikke har noget med mine timer at gøre. Ja. Og så jeg vil selvfølgelig også gerne have hænderne i nogle folk. Det skal jo ikke være online det hele, men så kunne det jo stå og generere noget ved siden af. Smart. Så bare husk at prissætte det, som du er værd. Ja. Det du er værd, og det som dit produkt er værd for din potentielle køber. Hvis der er en ting, du skal virkelig tage med her for i dag, så er det, at folk de køber ud fra, hvad de føler, værdien er. Ja. Hvis du går hen til en person og siger, at hey, du skal lige købe mit søvnforløb, så du lærer at sove godt om natten, og personen sidder og siger, det har jeg altså ikke brug for, jeg sover fantastisk, så er det jo 0 kroner værd. Ja. Men hvis du går hen til en med store problemer, fordi han eller hun aldrig sover om natten, sover 2-3 timer og har et forfærdeligt liv, så 100.000, det er jo småpenge at give for at få et godt liv. Ja. Så jo bedre du kan tale ind i, at det er den her løsning, der er det rigtige problem, eller den rigtige løsning på dit problem, jo mere er folk også villige til at købe. Ja. Selvfølgelig skal vi ikke sidde og overbyde hinanden, og vi skal ikke sidde og sælge luftkasteller. Nej. Men der er ikke noget galt for, at man sidder og prissætter sig selv, hvad man reelt set er værd for kunden. Ja, præcis. Og det er også der, jeg så lidt tænker, hvis jeg skal det der med prisen, så har jeg sådan tænkt ind i det der med, jamen, når nu er en i nærmiljøet, som også er hypnoterapeut, det er selvfølgelig ikke en helt så god uddannelse, som den jeg har. Så jeg skal selvfølgelig tage lidt flere penge for det. Men jeg har også tænkt, okay, jeg må nok hellere ligge mig under hendes pris, fordi at jeg er jo helt nyuddannet, og hun har været i gang i længere tid. Men så tænker jeg også, det er en anden uddannelse, jeg har end hende, der kan noget mere. Og ja, hvis jeg sætter prisen lidt højere end hende, så har jeg måske også en større værdi i folks øjne, i forhold til, hvad de tænker. At hun må kunne noget mere, siden hun tager mere. Agtigt. Men jeg ved ikke, om det er forkert. Jeg vil ikke sige, det direkte forkert. Men du har nogle ting, som er i din tankegang, som er rationelle nok. Og du har også nogle muligheder for at tænke på en lidt anden måde, som er mere til din fordel. Hvis du er, og det gælder også Chris, Camilla, Sanne og Julie, hvis I sidder derude og har en kompetence, som I er lidt bekymret for, og er god nok i kontrast til jeres konkurrenter, fordi de har været i gang i længere tid, så sæt prisen som det samme, som de gør, men overbyd på jeres levering. Så det vil sige, hvis dine konkurrenter, for eksempel med mig selv her, jeg er også stadig forholdsvis ny i gamet, har været her i et års tid nu. Der er nogle af mine konkurrenter, som har været her i 10 år. De tager lidt mere for deres ting. Det gør de, fordi det gør de bare. Jeg er ikke sådan en type, jeg skal ikke til at sige 50 og 150.000 for et forløb her. Men hvis vi havde den samme pris, så havde jeg valgt at sige, og det er også noget af det, jeg gør med min garanti, det her resten.
at hvad kan jeg levere, hvad kan jeg tilbyde, som de ikke kan, uden at det koster mig ekstra. Mm. Hvis jeg ved, der sidder et marked derude for en masse, som ikke har fået nok ud af deres forløb, så er det mit job at sikre mig, at de får noget ud af forløbet. Det vil sige, hvis der sidder nogen derude, som køber et vækstforløb hos en anden coach, og ikke har tjent en krone på det, så er det mit job at sikre, at jeg kan sidde og hjælpe dem med at tjene deres penge hjem, både for mit forløb, men også for de penge, de har tabt. For så ved jeg, at de har fået noget godt ud af det. Jeg ved også, der sidder nogen derude, nogle coaches, som vil sidde og sige, hvis det så mit setup, hvad fanden har jeg gang i? Gider jeg sidde og coache folk 20-30 timer om ugen, en til en, bare for at de får succes? Hvorfor laver jeg ikke bare et online-kursus, så kan folk sidde og kigge det? Og det gør jeg, fordi jeg vil gerne overlevere i forhold til mine konkurrenter. Hvis jeg kan overlevere og gøre det, at folk de kommer til mig, i stedet for dem, der har været i gamet 10 år, det er jo en kæmpe gave, jeg giver til mig selv, bare ved, at det jeg sidder og snakker lidt ekstra med folk, og giver dem lidt mere. Ja. Og det er sådan en holdning, jeg har til det, jeg allerede har gang i. Så jeg altid give dem mere, end de har betalt for, kan man sige. Under promise, over delivery. Ja. Altid. Det giver bare så god mening. Og så Ja. begynder folk også at være glade, og de er glade, så er det bare godt for forretningen, for de betaler det, du er værd. Ja. Ja. Hvordan var det? Var det svar på dit spørgsmål, tænker du? Ja, det tænker jeg. Fedt, fedt, det er jeg glad for. Der var også en anden ting. Jeg skal lige gå tilbage til den her. Det var også dig, der sagde, at du havde svært ved at holde på dem. Men jeg tror måske, vi fik svaret på det i forhold til det her med, at altså tilbud mindre, end du faktisk giver dem. Så hvis du under promise, over deliver, så holder du også bedre på dine kunder. I de tilfælde, så får du så det problem, at du bliver så god til at behandle dine kunder, de ikke behøver at komme tilbage. Det er det med det. Så må du finde nogle nye. Det er ikke et quick fix ting, men det er jo noget, man rimelig hurtigt kan få væk. Og jeg er her jo heller ikke i gamet, fordi at jeg gerne vil, at folk skal blive. Jeg vil gerne, at de så hurtigt som muligt bliver bedre. Mm. Men det er også lige så meget på min træningsforløb, altså når jeg har Qigong-træning. Så er der mange, der sådan får sådan en, okay, men nu kan jeg det, og nu kan jeg bare gå ind og se en video på YouTube, og så kan jeg gøre det hjemme, fordi nu har jeg. Det er ikke the case. Det er ikke nemt at lave korrekt, og det skal egentlig gerne rettes af, men det er det der med at få folk til at blive. Altså, hvordan er det så, at man lige får folk til at prioritere at blive, selvom de har været der en sæson, eller 2 sæsoner, eller 3 sæsoner, og så prioritere det. Prioritere sig selv. Ja. Ja. Så jeg tænker lige så vel, som det er svært for mig at prissætte mig, så har jeg også, når jeg så har en snak med folk, så har jeg den fornemmelse af, at de sætter ikke sig selv højt nok. Altså de værdisætter ikke sig selv. Så de vil ikke sætte den mængde penge i det koster for dem selv. Fordi de ikke for selv. Så det er jo også noget, jeg prøver at tale ind i, at det også handler om at få bygget noget selvværd op, og ja, at vi prissætter os selv ved at gøre noget godt for os selv. Selvfølgelig. Så ja, men det kan være svært at holde på folk, når man har haft det noget tid, og hvordan er det? Ja. Når man så har fikset det, men man skal selvfølgelig holde fast i det. Så det er jo også smart det, og så få gjort det tydeligt, at ting vender jo tilbage til status quo, hvis ikke at man fortsætter med at gøre det gode for sig selv. Ja. Men det skal man jo også få folk til at tro på. Det skal man. Det kræver noget overbevisning. Det gør det. Det kan være lidt svært, synes jeg.
Ja, lad os lige holde fast i den tanke der, fordi inden hvis vi bare fortsætter med at snakke her, fordi vi kan snakke i timevis omkring det her, jeg synes, det er mega spændende. Jeg vil også gerne lige høre fra, nu hoppede Julie ud desværre, jeg vil også gerne lige høre fra Chris og Camilla, om der er et eller andet, som de kunne være, de er nysgerrige på, et eller andet, som de vil spørge om i forhold til det, vi har snakket om nu, eller noget, I har behov for i jeres forretning. I må gerne bare unmute og begynde at snakke. Chris, jeg ved, du er i gang. Du har været i gang i noget tid. Så vil du ikke prøve at unmute og lige fortælle, er der et eller andet, som du har blivet Øh, for ked af at høre her nu? Jamen, nej, ikke sådan umiddelbart. Jeg var bare lidt nysgerrig, fordi nu er jeg jo stødt på dig sådan i anden sammenhæng, så jeg var bare lidt nysgerrig for at se, hvad du lavede. Og Ja, ja, og så, ja, så tænkte jeg, nu hopper jeg på, nu fik jeg din sms. Jeg har ikke mm, set dine mails, men jeg fik din sms. okay. Så tænkte jeg, okay, så gør jeg det. Så det var meget spontant, jeg lige hoppede med ind. Vi er da glade for, at du er her. Ja. Men bare lige sådan, så jeg lige skal være med her. Er du der lige nu, hvor du gerne vil være i din forretning? Ja, det synes jeg. Altså, jeg har jo egentlig lavet det her digitale læringsmiljø til andre UGC creators, Mm, sideløbende med min reelle forretning. Og det mm, har jeg jo egentlig gjort, fordi jeg gerne vil ja, inspirere andre til at lave det samme, som jeg gør. Og så vil jeg gerne, at contentproduktion skal gøres mere professionel. Så hvis jeg ligesom kan skabe noget andet i markedet, sådan at man får mere kvalitetscontent. Og derfor lavede jeg kurset. Ja, så nu har jeg sat det til salg, og det er ret nyt, fordi det gjorde jeg i december. okay. Så, så ja. Jamen fedt, fedt. Hvis du er der, hvor du gerne vil være, mega glad for at høre. For det er der, vi gerne vil hen som selvstændig. Ja, Så fedt, du er her, bare er med, lytter med, så det kan jeg godt lide. ja. Cool, tak for det. Hvad med dig, Camilla? Hvor er du henne i din rejse lige nu? Øhm, jeg er ikke der, hvor jeg gerne vil være, som jeg tænker, du godt kunne se på min kommentar. Mm, Øhm, men er faktisk i gang med et forløb med nogle andre. mm, Og det var også lidt spontant, at jeg hoppede med, fordi det lige passede med, at jeg havde lagt børn i seng, og jeg fik beskeden, og så tænkte jeg, jo, men så prøver jeg da lige at høre, hvad det er. mm. Øhm, og jeg tænker ikke, at jeg skal have to forskellige forløb på samme tid. Så på den måde er det ikke relevant for mig lige nu, men det kunne det jo måske godt være på den anden side af det andet. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Det vil også være, medmindre du sidder og har et performance og et vækstforløb, så kan det godt give mening at have to forløb samtidig. Men Ja. du sidder lige nu og er i gang med at lære det samme, som jeg potentielt også vil kunne lære dig. Ja. Men hvis der er noget, jeg kan give dig med her nu, som du undrer dig over, eller noget, du er nysgerrig på, så vil jeg gerne svare på det her nu. Ja, det er ikke fordi, jeg synes, jeg har sådan deciderede spørgsmål, Nej. men jeg har siddet hele tiden og tænkt, du ved, jeg har masser af leads, men det der med at få dem i samtale, det er måske der, jeg kæmper mest. Okay, jeg konverterer den her tillid til tilbud. Så Ja. hvad gør du lige nu for at få dem i samtale? Jamen, altså min platform, jeg bruger stort set kun Instagram, og har rigtig mange, der siger, at de synes, det er mega fedt, det jeg laver. Og har også nogen, som siger, men jeg har ikke nogen penge. Skulle du nogensinde finde på at lave noget gratis, så vil jeg meget gerne. Ja, Det er meget dem, jeg støder på, og det synes jeg, det har været længe. Så også når jeg så endelig har nogle salgskald, så er det også ofte nogen, der er på kontanthjælp. Øh, okay. så jeg har også lidt været inde i det her med, hvad er det, jeg tiltrækker, og hvordan tiltrækker jeg noget andet. Mm. Så det du egentlig sidder lige nu, du har et klassisk problem med, at du får rigtig mange gratister. Ja, Og nogle af de her gratister her, den kan du godt undgå ved, at du laver et bedre budskab, eller laver bedre content, end det du gør nu. Jeg har ikke set det, du gør, så jeg skal ikke sidde og sige, at du gør det forkert, eller du gør det dårligt. nej, Men langt de fleste tilfælde, så går marketing galt, fordi budskabet og historiefortællingen,
den matcher ikke med den, som faktisk modtager det. Så de modtager det på en måde, hvor de føler, okay, det her det er til mig, men det er også noget, som jeg måske kan måske lige finde ud af, uden jeg skal tale på det. Ja. Og hvis du kan formå at vende dit budskab om til, at du snakker til, nu ved jeg ikke, hvad er det, du sælger? Jeg arbejder med kvinder, som føler sig fanget i selvforladelse i forskellige relationer. Okay. Måske også en af de lidt svære nicher og sådan og lige sparke ind i. Ja. Men hvis du kan sidde og snakke ind i de her komplikationer, som der er, på en måde, så at de føler, okay, det her det er faktisk også svært at investere i. Så vil du også begynde at opleve, at der er flere og flere, der gerne vil købe. Og samtidig med det, så vil jeg også sige til dig, at hvis du kun har en Instagram lige nu, jeg oplevede også det her for en anden, jeg snakkede med tidligere på ugen. Hun havde også kun Instagram, og hun havde alle sine lead i et Excel-ark ved siden af. Det kan være rigtig svært at skulle sidde og varme dem op, sådan så dem, der faktisk er interesseret, begynder at henvende sig til dig. Ja. Og hvis du sidder lige nu, og du kæmper, du har ikke nogen hjemmeside, du har ikke noget CRM-system, du har ikke noget, som kan sende mails automatisk ud, så du skal sidde og lave det hele manuelt. Altså det har jeg faktisk. Jeg har bare aldrig brugt det. Altså jeg har aldrig sendt et nyhedsbrev, men jeg har det, og jeg har haft freebies, så jeg har indsamlet mailadresser. Jeg har bare aldrig brugt det. Okay, men så har du en flaskehals lige der. Så hvis du kan få Ja. løst den flaskehals med, at du ikke sender mails ud, så er du allerede et skridt tættere på, at du kan begynde at få den næste kunde. Ja. Fordi jeg tror, det er i gennemsnit 4 eller 5 mails, man skal læse fra en kunde, før de begynder at tænke, okay, det kan være, jeg skal handle på det her. Ja. De har allerede set opslag fra dig. Du har måske snakket med dem i DM's eller Messenger-tråden og sådan. Så hvis de har en lille smule interesse i det, og de begynder at læse nogle af dine mails, og det resonerer med dem, så er de også meget tilbøjelige til, at I skal begynde at have en samtale. Og så en ekstra lille krølle på hælden her. Der er rigtig mange, som kommer over den her. Var det en idé, hvis vi snakker sammen? Og den er rigtig, rigtig nem at sige nej til. Ja. Men det er super svært at sige nej til, at det er en dårlig idé at snakke sammen. Der er ikke nogen, der kommer til at sige, ja, det er en dårlig idé. Men de synes, okay, hvis du siger til dem, er det helt umuligt, at vi snakker sammen omkring det her, og vi kan få dig måske et forløb, sådan så du kan komme ud af den her situation, de har. Så jeg vil næsten skyde mig selv i foden og sige, 90% af dem, de vil sige, nej, det er ikke helt umuligt, vi kan snakke sammen omkring det. Og så har du en indgangsvinkel til, at du begynder at sælge noget mere. Ja. Så får du løst den hurdle med, at du skal have mails i gang, og at du skal have dem i snak, og få sagt, nej, det er ikke umuligt, vi kan snakke sammen. Så sidder du også og begynder at snart at tjene nogle flere penge på det her. Så slipper du også for at skulle have et job ved siden af, ikke? Ja. Giver det mening for dig? Det gør det. Ellers Tak. så må du, nu gør jeg lige det her, fordi jeg synes, det er nice. Jeg kan godt lide jer og jeres projekt det her. Hvis der er nogen af jer, der har lyst til at få en en-til-en sparring på jeres strategi på et tidspunkt, så har I fået mails fra mig. I sender mig bare en mail, og så sender jeg et kalenderlink, hvor I booker ind. Koster jer 0 kroner. Snakker vi en halv til en hel time omkring jeres strategi, og så vil jeg gerne hjælpe jer videre. Bare fordi jeg synes, det er nice, det I arbejder med. Så hvis det er noget på et tidspunkt, send mig en mail. Den hedder også bare, jeg kan også gøre sådan her. Min mail er hey@rawsome.dk. Og jeg kan, hvis I sender mig en mail der, så vil jeg gerne give jer den der en halv til en hel time af min tid, en gang næste uge, 14 dage, hvornår I har lyst til det. Fedt, mand. Sanna, skal vi have dig med på banen? Nej, vi har tabt Sanna. Nej, det tror jeg ikke. Fair nok. Jamen, hvis der ikke er mere for jer nu, hvis der ikke er noget, jeg kan gøre for jer, ikke noget, jeg kan hjælpe I videre med, så vil jeg bare sige tak for den sidste time her. Jeg synes, det har været hyggeligt at sidde og hjælpe for jer, og også få lov at snakke lidt med jer. Og jeg håber, at vi ses på et andet tidspunkt, hvor I faktisk har gang i karrieren,
og det går godt for jer. Chris og Camilla her, jeg håber virkelig, at I kommer til at sparke røv med det her. Og Christina, hvis der er noget, jeg kan gøre for dig på noget tidspunkt, så må du endelig række ud, og ellers så vil jeg også meget gerne sende dig en sms, eller give dig et kald på et eller andet tidspunkt, bare lige for at følge op på dig, for at høre, hvordan går det? Skal vi gøre et eller andet for dig, sådan, så du kan gå videre? Er det fair nok at sige det til jer alle sammen? Fedt, mand! Ved du hvad, så vil jeg bare sige tak for i aften. Det har været en fornøjelse. Ha' en pisse, og nu kommer jeg til at vende igen, ha' en pisse fed aften. Hej.